Vil du lære at lave bedre deals? Deal structuring er et fascinerende emne. Kan man mestre den disciplin, giver det en rigtig mange muligheder. Så det har jeg skrevet en bog om. Her har jeg destilleret 20 års erfaring fra over 75 investeringer ned til, hvad man vel kan kalde en kogebog for deals, fyldt med forklaringer af både ingredienserne og de gode opskrifter. I bogen der får du 257 sider med guldkorn, 19 dealstruktur frameworks, 39 elementer forklaret, som indgår i en deal, 32 praktiske termsheets-klausuler og 9 super konkrete og kreative deal-eksempler, som du kan tage med dig og bruge. Bogen indeholder opskrifterne på vores egne secret sources, som vi selv hver dag bruger her i Køller-regi. Det er et fantastisk værktøj, uanset om du er investor, founder eller bare nysgerrig på at lære mere. Sammen med bogen får du også adgang til vores online læringsunivers på dealstructuring.com. Her kan du slå bogens kapitler op i søgbar digital form, få mere detaljeret info, downloade eksempler på termsheets og en masse andet praktisk guf. Du kan købe Dealstructuring-bogen, hvor du normalt køber dine bøger online, eller ved at besøge dealstructuring.com. God fornøjelse.